Lige om lidt så vil jeg byde kakaoen velkommen. Jeg laver kakaoceremonier og hjælper folk med at meditere og laver guided meditationer. Så bare lige mærke, at jeres hjerter lige får lov til at connecte med det, I skal til at drikke lige om lidt. Jeg er kropsterapeut, healer, og så er jeg spirituel coach. Jeg elsker at arbejde med mennesker. Jeg elsker at se dem udvikle sig og få folk til at føle sig rigtig godt tilpas i deres krop. Så vil jeg invitere dig til at smage på kakaoen, dufte af kakaoen. En kakaoceremoni er et space, hvor du kan få lov til at trække stikket, hvor du kan få lov til at mærke ind. Kakaoen er en ceremoniel kakao. Det er rent fra naturen, krydderier, kakaosmør og vand og honning. Den ceremonielle kakao er med til at åbne vores hjerter op, så vi bedre kan føle vores følelser. I går havde vi jo en nymåne, så jeg har tænkt mig at bringe rigtig meget nymåneenergi med ind. Og så kan vi finde på at skrive ting ned, som vi ikke længere vil have med os. Hvorefter vi putter det i en lille skål og sætter ild til det. Jeg kan sagtens forstå, hvis der er nogen, der tænker, at det lyder mega tosset. Og jeg har selv haft svært ved at tro på, at det var noget, som jeg kunne tilbyde, for det er jo bare noget, jeg gør. Men for mig har det været en game changer og har været med til at hjælpe mig til den, som jeg er i dag. Det lå ikke i kortene, at jeg skulle lave det her. Jeg har arbejdet i fitnessbranchen i 15 år og har egentlig altid troet, at jeg skulle være selvstændig i fitnessbranchen, men jeg kunne ikke mærke mig selv, så jeg kørte bare derudad. Hvilket også resulterede i, at jeg lagde mig ned med stress, vågnede op en dag ikke at kunne mærke mine ben. Så der gik det jo virkelig op for mig, at der er noget, der mangler i det her. Når jeg lavede udstrækning med mine kunder, så oplevede de, at der var en strøm fra mine hænder til deres krop. Der var flere og flere, der begyndte at sige sådan, du kan et eller andet, og der sker et eller andet, når vi er sammen med dig. Vi er altid godt humør. Så på en eller anden måde fandt jeg jo ud af, at jeg havde nogle evner til at kunne hjælpe folk langt dybere end kun at træne. Så i dag, der er jeg selvstændig og driver min egen virksomhed. Det er meget individuelt, hvad jeg laver med mine klienter. Nogle kan have brug for at kramme træer, andre kan have brug for at få massage. Det er som om, når jeg sådan lige tuner ind på dig, at der sidder noget omkring skulderbladet her. Folk de kommer til mig oftest, når de har smerter. Og det, der er interessant, det er, at jeg er en formidler ind i deres krop, så vi faktisk kommer ind og kigger på nogle af de mere mentale udfordringer, der ligger bag de fysiske udfordringer. Så det, der sker nu, det er, at jeg prøver at komme ind, men hendes krop skubber mig en lille smule ud. Og det kunne du også godt mærke, at du... Det er egentlig okay rart, men alligevel er der noget smerte, der gør, at jeg ikke kan få lov til at komme helt ind. Jeg har mødt mange, som ikke forstår det, eller synes, det er noget underligt noget, alt det her spirituelle og healing og energi osv. Altså, jeg kan virkelig godt forstå, hvis de synes, at det er sådan lidt underligt med noget, man ikke kan... altså noget håndgribeligt. Men jeg kan mærke, at jeg tror meget på det, og jeg kan mærke energien. Jeg kan mærke energien i mine hænder, og jeg tror på, at jo mere forståelse vi har over for hinandens forskelligheder, jo bedre sted bliver det at være. Endelig har jeg følelsen af at være kommet et sted i mit liv, hvor jeg føler mig godt tilpas. Det er som om, jeg har fundet min rette hylde, og det har været banebrydende for mig at få lov til bare at være mig.